Men så vil jeg også gå tilbage i historikken og sige, havde vi været et eller to år tilbage, så havde vi også tabt den her med 4 eller 5-2. Så viser vi alligevel store løg og kommer tilbage og får fortjent udlignet, og det er stærkt kommet tilbage mentalt. Viser det, at vi er tophold, og vi er kommet for at blive deroppe, og det er jeg selvfølgelig tilfreds med.